Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi lave nogle challenges med to af mine venner. Ja, jeg hedder Christian. Jeg hedder Elias. Ja. Og vi skal spille crossbar challenge, den der, hvor man drejer rundt og så skal skyde til bolden. Ja, og Crazy så Daisy challenge, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. og så penalty. Bare normal penalties. Man har 3 forsøg til hver challenge, og Oliver han starter med den her, og så er det mig, og så er det... Den første crossbar challenge, så er det den der, hvor man skal dreje rundt, og så er det bare normal penalties. Og Oliver starter i den første, så starter jeg i den anden, og så starter Elias i den tredje. Ja, Elias. Det var jo bare super duper, så lad os komme i gang. Ja. Nu skal Oliver skyde. Ja, det er mig først, som I nok ved, da jeg startede videoen, og jeg skal bare prøve at ramme Oliver, tror jeg. Jeg må bare gøre det. Det er virkelig dårligt. Hvor er det dårligt, mand. Min tur, og jeg rammer overlæggeren. Så lad os bare komme i gang. Den var så flot. Nej. Nej, den var ej. Det er rigtig ondt, det der. Var lige lidt mere aggressiv. Ja. Nej, okay. Så er det mig. Jeg skal ramme overlæggeren, så... Let's go! Han brænder, fordi han er så dårlig. Han brændte. For helvede, Oliver. Nu er det min tur, og jeg rammer selvfølgelig overlæggeren. Så skal jeg bare lige ramme hans hår. Det gjorde. Og sådan er det, Oliver. Men så skal jeg ramme overlæggeren nu, så det var det. Rammer overlæggeren. Filmer du stadig? Ja. Så skal jeg stoppe. Så er det mig, der skal skyde anden skud. Og jeg rammer overlæggeren. Hvis jeg ikke gør det, så giver jeg Oliver en 10'er. Ja, mand. Det er en god deal. Nå, men det er ham nu. Bare skyd. Skyd så. Han skal give mig en 10'er. Tip mig. Ja. 10 kroner. 10 kroner. Det er mine 10 kroner. Der røg ud af hans lomme. 10. Okay, så er det mit tredje skud. Jeg bliver sindssygt glad, hvis jeg rammer, fordi at, det er mit sidste skud. Og ja, jeg sigter selvfølgelig efter Elias, der er deroppe. Mest overlæggerne. Ja. Han mener mest overlæggerne. Ja, men jeg skal bare i gang. Ja. Så er det Oliver. Han sparker. Han ramte seriøst. Bom, shakalaka. Jeg troede, Krøb Olli, han ramte seriøst ikke overlæggeren. Den filmer stadig. Rip min telefon. Nu er det min tur. Det var sidst. Det er mit sidste skud. Og jeg ramte ikke. Det er så sørgeligt. Ja. Rip mit liv. Nå. Hvis jeg ikke rammer nu, så er der ikke nogen, der har vundet den her. Så er den bare lige, så får begge et point. Nej, Jo. det bliver stadig 0-0. Nå. Så Du tiger bare stille deroppe. lad os komme i gang. Ja, han skal bare skyde. Det er sørgeligt, hvis han rammer. Har du slået den? Så er det min sidste skud. Jeg rammer. Ramte du? Nå. Rip hans liv. Der er goal! Nå, det var det for, ja. Det var det for denne video. Smid et like, hvis I kunne lide videoen, og Abonner, subscribe. ja, og I skal, også, I må skrive en kommentar, hvis I skal synes, jeg skal spille noget mere med ham her. Ja, vi ses. Yes, hej!